Vi er rigtig glade for, at flere og flere af de lokale foreninger er med til at bakke op omkring Heartland og hjælper til herude med at få festivalen til at blive en fantastisk oplevelse. Selvfølgelig for de gæster, der kommer her, men i virkeligheden også for foreningerne selv og de frivillige, der er her. Og vi kan også se, at flere og flere af dem er med, fordi de kan se, at de er med til at skabe en stor event i området her, som skaber begejstring for det publikum, der kommer, men også skaber stolthed over at bo i området og kunne være en del af så stor en begivenhed, som Heartland Festivalen er i dag. Sådan helt personligt synes jeg, at det er vigtigt, at man bevarer den ånd med frivillighed og også giver den videre til den næste generation. Og det støtter også sammenholdet i klubben, at vi har de her oplevelser sammen og kan grine af det bagefter de sjove situationer, der er. Ja, det er en sjov måde at tjene lidt ekstra penge til foreningen på. Altså, det giver et godt fællesskab at lave med foreningsarbejde på den her måde. Altså, de foreninger, der er aktive her, de bliver synlige i området. Ikke? Også, der er måske nogen, der lægger mærke til os. Ikke? Som teaterskole er vi hernede for dels at lave parkour. Vi har to workshops om dagen og nogle små shows, så mine stærke parkourdrenge giver den gas og viser, hvad man kan. Og så får børnene lov til at prøve at blive hjulpet på vej til de der akrobatiske abeleje. Det er også et vindue for os udad til, som sådan, så når andre finder ud af, at vi har det her. Så hvis nu der går nogen rundt og gerne vil være et sted, hvor der er sådan noget kultur for børn og unge, så ved de jo, det har vi her. Man bidrager til noget, fordi man så går ind og er en del af sådan en stor, dejlig begivenhed i fællesskabet. Der er en meget, meget stærk og sammentømret foreningskultur hernede, som også har dybe rødder i Midtfyns Festivalen, der var her i gamle dage. Og det er jo noget, vi nyder godt af i dag. Vi kan mærke, at der er kompetente, dygtige mennesker, som ønsker at give en hånd med at skabe noget for det publikum, der kommer langvejs fra. Det er meget, meget stærkt.